at man sidder overfor. Du kan se det. Jeg tror ikke bare, det er måden. Altså på stream eller hvad? Ja. Selvfølgelig på date med mig, uden at jeg ved det. Hvad mener du med sidder over? Det har alle der. Nej, det men så er der- det sådan noget her. A2 Arise. Jeg tror, det er sådan noget RP. Ja. Så jeg spiser. Ja. Når snakker du om i alle stream, eller snakker du computer? Nej, jeg snakker Så er når det jeg okay laver nu. mad derhjemme, og så sidder vi ved bordet. Ja, nu hygger vi bare. Kan vi lige body count til hele bordet? Ja, vi starter over ved Bender. Skal jeg trolle eller ej? Okay, Det er jo bare, Nej, det er jo bare lad så være med at sige det. Hvorfor er vi så rowdy lige nu? Altså, kan vi jeg skal bare til at sige noget efter? rigtig sygt. Ja, nu skal du slappe Ja, af. men Nu det bliver er der. cancel. Nu gider vi ikke se på jer mere. Nice. Ej, Nerd. når I så søde derovre. Tak. Det var så det. Sådan. Skål. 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 God dag og god påske. God jul. Lem. Min bus kører om 2 minutter. Type. Lad nu være. Ja, men det var virkelig den Så vibe, den var. det... Så det, jeg tror, det Jo, er jo, den jo, jo. Jo, ja. Lad nu være med, hvad så akavet. Kan I ikke bare nyde 2 minutter i stillhed? Altså, det er virkelig frygteligt, hvor... Er du er virkelig sådan, der må ikke Ja. være et sekund Nej, stillhed, jeg er så er du sådan... Nej, jeg Nå. Ja, okay, men så går jeg. Okay, men nu er jeg bare i stillheden. Tak. Kan du være i det? Du Det er siger svært, til, når men bliver jeg for meget. prøver. Nej, I starter. Jo. Jo. Ikke bare sætte kameraet på hende. Jo, det er fint. Hvad level er du i facet? Hvor meget Et level for 4. Hvor meget ilo har du? Level fra 4 til level 3, eller hvad? Jeg er til level 3. Hvor meget ilo er det? Næsten en lap. Nej, det er det ikke. Det er 900. Fuck, hvor er du elendig. 900. Ej, du er faktisk okay. Ja, du er okay til CS. Det mener jeg faktisk. Hånden på hjertet. I starten så var det sådan... Er du sikker på, at du ville gå den vej? Rigtigt. Jeg vil Jo, faktisk men sige, nogle gange, så skal man jo blive bedre til. Så skal hun snart spise chili. Skal du spise chili? Ja, hvis jeg ikke kommer 6 inden juni, så skal jeg spise ham. Okay. jeg vil faktisk sige, hver gang jeg går ind og sætter dig på League, så er du 0-6. Det er rigtigt. Eller 1-7. Skål. Jeg er også Altid. over nu. League? Vi snakker ikke om League. Nej, League, det giver mig virkelig den der Er bare. det der bord, der er ustabil, eller er det jer, der er ustabil? Jeg tror, det er dig, eller? Det er Messi. Så Jeg er meget stabil. Jeg ved ikke lige, hvad I mener. Er det her godt? Men nej, altså jeg skal bare grind. Det er det. On the grind. Det er godt. Er du snart ude i level, fra level 10? Ja. Ja. Er det gået nedad, eller hvad? Ja, det går lidt ned ad bakke. Efter han er begyndt Det at skal jo gå ned, før det kan gå op. Skal være bagud, for at du kan lave et comeback. Det kan faktisk være, at vi skal køre det til Lund mod Eliten. Jeg har ikke en chance. Skal I spille serie i morgen? Tirsdag. Jeg ved det ikke, Logan. Jeg fik noget... Det skal vi. Fik selvfølgelig en kebabbox og 2 Fanta. 2 Fanta. Jeg købte sgu en ekstra Fanta derinde. Var du lidt thirsty? Ja. Fletter de ben under Du er bordet? så tasty. Ja. Hvem? Mig og Benner. Nå, ja. Hvad? Vi fletter ben under bordet. Ja. Hvorfor vil jeg have lidt mere Jeg vand? tager- Men jeg tager meget for. Det var Vil du have meget. lidt vand? Nej, jeg har nok i min cola. Hvor sidder du og griner? Vi har brug for en Jesus Hvad? revival i Danmark, kan der være Nej, fra. men det... det er fordi, vi sidder... Må vi ikke bare sidde og hygge os på sådan en søndag aften? Jo, men det er Bare også have det der godt. med, Bare nyde at livet. hun har gjort stillheden akavet. Overhovedet Det- ikke. Jeg har det så Jo, rart. Det, jeg har en teori om, det kan kun være akavet, hvis man selv gør det akavet. Ja. Ellers kan det ikke være Nej, nej, akavet. men det er jo Fed det. teori. Det kan aldrig blive akavet, hvis du ikke selv gør det akavet. Fuck, jeg er ikke goofy humør. Det kan man ikke. Det kan Du skal- aldrig blive akavet. Du skal på arbejde om Nej, et det er par det. timer. Ja. Men du ved, jeg har det jo... Altså, jeg har det... Det er kun akavet, hvis man gør det akavet. Og det er Jeg hende der. synes jo, at det Det er er jo din akavet, skyld. når man... Okay. Blame the messenger. Hende til Uden venstre er det ikke det hende fra Jade Vildt. Hvad er Jade Vildt? Det er der, hvor efterforskere og politiet er efter sådan hold af 2. Det er fordi Missy. Altså sådan noget reality noget, eller Med hvad? i bilen, type. Er det ikke det? Missy og hun har været i reality. Har du ikke set hende nede på... Har du været med i Har du reality-program? ikke set hende nede på stranden stå der og bikini og sådan? Hvad? What? Har du ikke I set X on den? the Beach? Har du ikke set Missy stå dernede? Jeg har Nope. ikke set det. Jeg fik ham. Har du været i X on the Beach? Det var meget kort. Mener du det? Ja.
Nej, du gør ej. Det var en af de første sæsoner. Jeg så Jeg var den lige første. ved af den. Jeg så den første, så det var ikke den. Jamen, jeg var ikke med i særlig længe. Hvorfor du sidder bare og lyver? Nej, jeg gør ikke. Jo. Var du med i X on the Beach også? Tror du det? Jeg tror godt, jeg kunne vinde Paradise. Det tror jeg Du ikke. røg ud første dag. Niks, Ja, niks. det der, nej. Det er kun, Jeg kender ikke til mit Jeg spiller bare manipulering. spillet. det er kun smukke mennesker, der er med i Altså, jeg er meget Paradise, så det du er ikke noget. Det var fake. Ja. Jeg tror virkelig også, at jeg kunne spille spillet derinde. Nej, men Jo. der er en eller anden dame, der snakker lidt godt til dig og siger, du er lidt smuk. Ja. Og så lader jeg som om, at jeg falder Nej, i, og så snyder Nej, jeg. nej, hvis du var inde, og mig og Bebbe kom over og sagde, Ja, jeg havde... du var... Nope. Jeg havde flyttet med alle pigerne kun for at vinde spillet. Ja. Yep. Det er det ikke det samme samtale. Så sidder og snakker om fucking Paradise, og så ikke sådan en beach. Hvilket reality show havde I været med i, hvis I fik lov? Paradise. Forsidefruer. Date med nøgen. Bro har Der, ingen det game. kræver en vis Ja, jeg er bundøkonomi. Ja, Forsidefruer, hvad er det? Men- Det har jeg aldrig hørt om. Det er sådan noget AI-program. Det er, Jeg tror faktisk godt, det er jeg sådan kvinder, jeg som tror, er ikke sådan en kendte beach, sig. tror jeg godt, jeg kunne være god i. Som okay, men så skulle vi har se en den klub ekstra. med Ja, hinanden. men eller altså ses bare med knalde. hinanden. Og så hvad gør du så? Prøv at Ja. blive kendt, Jeg prøv at tænkte, blive det var kendt på sådan bare troll. Uendelig vlog. Ja, Nå, det er Altså, sgu det er, lidt... det er jo, altså, du Vil- bliver... Hvorfor skal du så ikke være med? vil ikke kunne Jo, en det er dag jo dernede derfor, i jeg- Mexico, Skal vi fordi til jeg har ikke London? frysepizza. Og jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skulle være med i. Måske er Paradise nok det bedste. Altså, det sted, jeg ville have hygget mig mest, jeg tror, det er X on the Beach, fordi jeg er ligeglad. Men X hvorfor on er the det beach, fedt, men og, det- at ens eks kommer ind og sådan? Det er jo det, jeg er jo ligeglad. Ja, det er true. Du er lidt iskold der. Det er... De søger sgu ikke lige nu. Damn. Nederen. Damn. Om det synes jeg er sejt. Koldt. Du er bare kold. Du er så sej. Kan... Det er så Lukke Lund. Det er okay. Vi begyndte, Aura. i stedet for at sige, at man er kold, så er man Lukke Lund. Fuck det Lukke Lund, det der. Diva i junglen, det var faktisk banger. At de ved. Det var faktisk Fuck det banger. Lukke Lund. Ej, Der var X on en i the går, Beach var også banger første sæson. Ja, men det var fordi, de ikke vidste, hvad de går ud i. Det Det var er derfor, en det story. var så sjovt. Jeg var på guldhårene. Og så er der en eller anden Jeg sagde også kun ja, fordi jeg ikke 19-årig, vidste, der... hvad det var. Du har ikke været med, jo. Jo, jeg har. Jeg var Der med i ligger den meget på dig, kort eller? Nej, tid. jeg var også... Altså, du troller bare. Jeg Har du været med? Ja. Okay. Hvem var så din ekstra kom ind? Meget Det lækker. var René. René? Hvem? René? Men den, Mm. så gør det. Ham, det lyder han, bare han var meget blond. Der var vi faktisk Ikke også meget blond, nu, men der var også mørkhåret, en meget del. tynd. Ja, jeg tror, den kan Altså, er han kendt, eller? Han var kendt på daværende tidspunkt, nu er han ikke. Nå, så du troller ikke? Nej, jeg mente det. Har hun været med i X on the Beach? Dybt seriøst, ja. Har hun ikke Jo, været? sæson 14. Nej. Det er sæson 14, jeg var med i Sæson første 14. Der er ikke engang 14 sæsoner, tror jeg. Jeg ser ikke det der crap, altså. Fuck. Fristet, det var også sygt. Der var nogle Jeg syge vil gerne se det fristelser. igen. Hvor kan man se det henne? Pluto. Pluto? Der er langt deroppe. Okay. Ja. Lolo. Bagedysen er vendt dukker op med en frysepizza. Det er meget den der frysepizza-vibe. Kunne være, man skulle have sådan en senere. Nej, ven, du har lige spist en kebab. Ja, senere. Ja, men kan vi Hvornår tage er lidt senere? salat senere? Det ved jeg ikke. På timer. Og så... Hvorfor siger du sådan? Ej, jeg har faktisk god drøgne med, jeg skal tidligt i seng i dag. Jeg vil bare gerne se en... Vi er meget på den der grind lige pt. Ja, den der det er David Goggins schedule. Wrap it up. Tror jeg. 3 i morgen. Vi løb 10. Jeg står nok op klokken 4 i nat Så går du ned i kiosken og køber en slik i den her. og løber en tur. Hvad fanden er der blevet skrevet i chatten nu? Jeg ved det ikke. Vinden skal hjem og gune og spise frysepizza. På dem der. Nej, men de behøver. Nej, jeg tror, jeg skal se, hvad hedder det? Peaky Blinders. Men har du ikke set den før? Jeg har kun set filmen, og nu er jeg gået i gang med serien. Er den god? Ja, den er fucking banger. Jeg har også hørt, at den... Den er rigtig banger. Jeg er halvdelen i sæson 2. Hvad med jer? Hvad for nogle serier ser I? Ikke skid. Jeg skal lige Hvorfor skal I gøre det akavet? Nej, jeg tænker jo. Jeg spørger bare, hvad I ser. Jeg så aldrig film, og jeg så aldrig Two and a ser. half men. 2,5 Men? Det ved jeg ikke, hvad er. Det er rigtig mange Meget gange. ligesom 2 girls i runde. Ej, ikke det der nu. Ja, jeg har Sommerdal er også god. Sommerdal ved jeg heller ikke, hvad er. Men sommerdag er blevet Chat, hvad for, jeg snakker bare med chatten, så hvad for nogle serier ser I? jeg så Two and a half men. Altså folk, der ved det, ved det. Men er du helt væk? Hvad? Two and a half men. 2,5 Men, hvad med dig? Ser du serier? Er du på vej ud af Ja. hvad? Nej, jeg På vej ud af... Handmaid's Tale. Ret god. Hvad fanden er det? Hvad Det sagde lyder du? som noget. Det Handmaid's er Tale? Goofy og
Det er sådan en helt ny... Det er en verden, de har skabt, som er i fremtiden i Amerika, hvor at der kvinder ikke føder nok børn. Er det anime? Nu kæft. Nej, det er anime. Det er Okay. anime. Am I right? Er det anime? Der var en, der skrev anime. Nej, men så er det så ligesom nogle kvinder, som får at vide, at de skal bare være sexslaver og føde børn. Facts. Det er fandme crazy. Jeg giver dem lige en på hovedet for mig også. Ja, jeg ved ikke, Det er så vigtigt, at kvinder har fået børn. True! Nå, men er det god, Missy? meget god. Jeg Skal jeg se? Det lyder skørt. Ja, hvis man godt kan lide det, så er det Det var det så. Jeg er nødt til at få en pause. Jeg kan godt lige tage 3 minutter selv på stream. Nej, det behøver du virkelig. Så bliver det bare permabandet. Eller ikke. En pause. Bane stream. Har I nogensinde været på en dobbeltdate, jeg tror? En dobbeltdate? Sådan en oprigtig. Jeg har ikke været på date før. Ja, det har Okay. Altså ikke som første gang man mødes, men Jo, men sådan første gang man mødes, du tager ud med en ven, og så er det 2 veninder. Ja. Fordi jeg føler bare, at den situation lyder bare så akavet. Sådan, okay, det lyder mega fedt op i hovedet, så når man kommer derhen, så er det bare sådan low-key. Sådan. Det er meget Men jeg akavet, tror, når man viber med den problem- anden state. Ja, det er sådan noget der. Det er voldsomt. Sådan hvis den ene vil, altså du ved, hvad gør man så? ja. Hvad med hende fra Søndervideoen? Nå, er det rigtigt? Jeg har været på en date. Ja, Den har alle set jo, så det er rigtigt. Det er bare livestream. En dag i hele dit liv. Det var sgu sådan en date, var det ikke? det var faktisk hyggeligt nok. Ja, det så hyggeligt ud. Det Du var... dater jo hver dag med din computer, kan man sige. Ja, ikke hver dag, men næsten. Lad være med at lyve. Nej, det er kun, når jeg ikke er hjemme. Noget, der er så obvious. Du mener oprigtigt, du er ikke på din computer hver dag? Ikke når jeg ikke er hjemme. Så er det ikke på den. Er du på din computer hver dag? Når man er hjemme, så er jeg selvfølgelig jeg er ultra nørd jo. Men jeg skal noget videre hele tiden, og jeg slet ikke når over at spille eller sådan noget. Men det er meget sjældent. Nej, jeg er ikke på Tinder mere. Jeg bruger det ikke mere. Ida finder alt socialt akavet. Nej, jeg gør det bare socialt akavet. Jeg kan sagtens være i en social konstruktion af forskellige mennesker og typer, der sidder her, ikke? Come on now. Come on now. Ej. Så, men ja, jo. Mere rosé, mindre snak. Er Ida stadig på Tinder? Sådan. Stadigvæk. Hvad? Hvad? Ja, jeg har appsen. Du har appen? Jeg tror også, jeg har den, men jeg bruger den ikke. Man kalder Ida en social wizard. Ja. Du er så god Var til sådan det en der. kameleon. Nå, så Ja, du blender bare ind. Og hvis det billeder, du har brugt på Tinder-vennen, er der nogen af dem, hvor det kun er dig? Finder du seriøst det? Det ved jeg ikke. Så godt Nej, jeg kender dig faktisk ikke. Okay, fedt. Nu bliver det lige real. Så bliver det lige fucking akavet. Okay, jeg kender dig egentlig ikke, så lad det bare med. Jeg kan ikke snakke godt om dig. Okay. Ja, okay. Jeg kan lige tjekke, Smilla. Vend til one night stands. Det er det, jeg siger. Hvad? Han dater ikke, han boller bare. Ja, mit billede er... Jeg er alene. Med en pris, Jeg har også billedet med Viggo og Tanse. Hvad er det for en pris, du holder? Det er ikke en pris, det er, hvad det hedder... Det er kontrakt. En powerkontrakt måske? Ja. Hvor har du det? Det er fordi, at jeg ser sød ud. Ja. Synes du ikke det? Jo. Det her, det er nok mit yndlingsbillede. Ja, med tansemissen. Med Tanse og Viggo. Kan du det? Det der, det fandt jeg ud af, hvem var efter. Ja. Ved du, hvem der er? Nej. God snak. Ved Det er hende der Amalie fra, hvad det hedder, Paradise. Helt OG. Nå. What? Du er den eneste, der har mic på stadig, så man kan høre dig klart og tydeligt. Jamen, Bella er også main character. Så det er ikke kun billeder med Sønder og Casey? Nej, det er der også. Det her, det er også et godt billede. Mig og Rasmus, fordi jeg kom op af poolen. Meget søde. Se, hvor glad han har I er. taget det billede? Altså, Lige da vi streamen var færdig. Nå, okay, fedt. Hvornår er der Vendelton? Det er der i år. Ja. Nej, pool, jeg var ikke sgu ikke i Lyngby i går på det. Jo, Jeg var der sgu skal være på pool. vej hjem. Men jeg så kampen. Og det var rigtig sort dag. 50 Shades of Vinden. Hvorfor står der One Night Stands og 50 Shades og sådan noget i chatten nu? Hvad er det, hvad er det folk siger? Det er fordi, der er 2 kvinder og 2 mænd, så... Det er crazy. Så kan average Twitch chatter ikke. Nej, Lars har faktisk skrevet til mig. Ja, det er true på det, men Hvem har skrevet? jeg Lars? skulle til koncert heroppe i går jo. Så jeg kunne ikke nå det. Har du livet ham på en red, eller hvad? Nej, jeg skrev og svarede ham.
Jeg snakkede faktisk med hans content-person. Hende, der laver hendes ting i går. Han kørte en stiledag. Måske jeg skal linke op med ham i Aarhus. Ja, så lige, han skulle på sådan en go-tur i Jylland. Hvor han lige skulle prøve at fucking lave en regering først, eventuelt. Link op sammen med fætter. Det er sygt at powerfarm. Han er kold. Det er han sgu. Link op sammen med fætter. Men er det ikke noget med, at hvad hedder det, på grund af hende, der er blevet løsgænger, ikke? Mm. Er det så ikke noget med, at ligegyldigt hvad, så vinder rød? Nej, men jeg læste i dag, at de vil gerne prøve at lave en midterregering. Ja, men det bliver rød, ikke? Nej, ikke hvis den går over midten. Nå. Så det er ikke fordi, jeg er den største politiker i verden. De har jo men det kommer til at gå fucking lang tid, fordi... Er der ikke 3 løsgængere lige nu? Jo. Jeg fandt på ud af, at det er Lars, der bestemmer agtigt, hvad der skal ske. Ja, men det er det ikke rigtigt. Men så alligevel ikke. Ja, præcis. Har du set, at Kerrigan skal join Falcons? Det er crazy. Det vidste jeg ikke. Skal han det? Det tror jeg sgu ikke. Victor, mand. Det er meget det der supermodel kind of vibe derovre lige nu. Ja. Jeg skulle bare lige have en lille pause fra pøblen her. Ja, tak. Jeg kan ikke se den med os. Slap af. Solen den skinner sgu på en vinder, så ikke... Er det derfor, der er så mørkt her lige pludselig? Ja, det er sgu bare mig. Altså, Ej. der målen. Det er toxic. Nej, det er 1-0 bare Randers, ikke mener I det? Randers over S. Tjek Vellens søgehistorik, ham der, han er helt skør. Hvorfor jester Så hvad er det, han Hvad skriver? fuck betyder det? Randers, de vinder over mod FCK. Det er bare fordi, jeg hygger lidt. What? Så føler jeg mig lige lidt... Det er fordi, du ikke har fået alkohol. Det er derfor, du fryser sådan lidt. Det ligner da også, du fryser. Ja, det er derfor, Jamen, det er fordi, jeg er på vand nu. bare. Altså. Ej, hvis Randers vinder mod FCK, så er de fandme køgt. Jeg ved bare, GF de vinder Superligaen i år, og så kommer de til Champions League, og så skal de spille mod Manchester United i finalen i Champions Jeg ved League. ikke, hvad det betyder. Det betyder, at GF er on top. Nej, Midtjylland, de vinder ligaen i år. Nope. Ja, så. Midtjylland og City. Ja, hvad sker der for Arsenal tabt? Fuck dig på at snakke om fodbold. Kommer lige forbi. Sådan, Victor. Kan du tage den trøje, du kastede op på? Det er også snart, Eventuelt. Nej, det behøver han ikke. det er også snart hjem-vibe, er det ikke det, eller hvad? Jo. Der er lidt koldt. Ja, jeg tager lige lidt mere vand, tror jeg. 5-10 minutter mere, så? Eller hvad? Det er ikke det, I der meget det er i hvert fald vand? Ja, koldt. selvfølgelig gør det, Kasper. Arsenal smider hele skraldet på gulvet, som altid. Cheers! Woohoo! Cheers, Billy. Ja, okay. Wow.